Namaste og velkommen til Ashraya Yoga. Mit navn er Maria, og jeg vil i dag guide dig igennem denne korte 10 minutters yoga nidra. Så læg eller sæt dig godt til rette og lad hvilen falde på dig. Om du sidder eller ligger, så sørg gerne for, at du kan finde ro og slappe så godt af som muligt i hele kroppen. Lad os begynde med åndedrætsmønstret, det fysiologiske suk. Start med at tage 2 dybe indåndinger ind igennem næsen. Efterfulgt af et langt suk ud af munden. Igen 2 dybe indåndinger. Og et langt suk, som skulle du dukke en rode. Og en sidste gang 2 dybe indåndinger. Og et langt suk. Vend så tilbage til din naturlige åndedræt. Nu vil jeg tage dig igennem en rotation af bevidsthed. Så start med at bemærke indersiden af din mund, ganen, indersiden af højre kind, indersiden af venstre kind. Tungen, som hviler forsigtigt imod fortænderne. Næsetippen. Luften, som kommer ind og ud af næsen. Det højre øre. Det venstre øre. Og ørekanalen helt inde i hovedet. Det højre øje, øjenlåg, øjenbryn. Det venstre øje, øjenlåg, øjenbryn. Punktet imellem øjenbrynene. Punktet på toppen af hovedet, nakken, midten af halsen, midten af brystkassen, højre skulder, albue, håndled, midten af håndfladen, spidsen af tommelfingeren, anden finger, tredje, fjerde og femte. Midten af håndfladen, håndled, albue, skulder. Midten af brystkassen, højre side af maven, højre hofte, knæ, ankel, midten af fodsålen, store tå, anden tå, tredje tå, fjerde og femte. Midten af fodsålen, ankel, knæ, hofte, midten af maven og brystkassen. Fornem nu hele højre side af kroppen. Og mens du fornemmer hele højre side af kroppen, fornem så hele venstre hjernehalvdel.
Så du fornemmer hele højre side af kroppen og venstre hjernehalvdel samtidig. Tilbage til brystkassen, venstre skulder, albue, håndled, midten af håndfladen, spidsen af tommelfingeren, anden finger, tredje finger, fjerde og femte, midten af håndfladen, håndled, albue, skulder, midten af brystkassen, venstre side af maven, venstre hofte, knæ, ankel, midten af fodsålen, store tå, anden tå, tredje tå, fjerde og femte, midten af fodsålen, ankel, knæ, hofte, midten af maven og brystkassen. Fornem så hele venstre side af kroppen. Og mens du fornemmer hele venstre side af kroppen, fornem så hele højre hjernehalvdel. Så du fornemmer hele venstre side af kroppen og højre hjernehalvdel samtidig. Fornem nu hele kroppen på samme tid. Fornem, at kroppen bliver varm. Varmen skabes ned igennem hele kroppen. En følelse af, at solens stråler varmer dig. Som om du er varm hele vejen inden for knoglerne og helt ud til det yderste af din hud. Fornem nu en kulde, som en kold vind, der forsigtigt rører ved din krop og din hud. Fornem den varme, der er inderst inde, men det kolde mod din hud. Som om varmen og energien kommer indefra. Det er tid til at vende tilbage. Forsigtigt begynder at bevæge dine fingerspidser og tær. Du er velkommen til at blive liggende et øjeblik og summe i roen her. Eller vende tilbage til det, du skal nå. Tak for at tage den pause med mig i dag. Hvis du synes godt om denne video, så glem ikke at like og abonnere på min kanal. Jeg bliver så glad for støtten.
Jeg håber, du vil vende tilbage til min kanal. Og indtil da, forbliv tro mod dig selv. Lad dig inspirere. Og pas på dig selv. Namaste.